Vores forskning her handler om, at vi vil gerne kunne forstå den videnskabelige baggrund for vores hjertes pumpefunktion og for de sygdomsgrupper, der hedder hjerterytmeforstyrrelser. Det er sådan, at vores hjerte pumper jo meget stabilt, ca. 100.000 gange i løbet af en dag, hvor hjertet så løfter vores blod op imod et højt tryk, faktisk, hvilket vil svare til, at vi skulle løft 5 liter blod hver eneste minut fra helt fra gulvet og så op i 1,5 meters højde. Så den her meget stabile pumpefunktion, hvor hjertet kører dag ud og dag ind hele livet, der er vi afhængige af, at det ikke slår forkert eller går i stå. Vi vil gerne kunne forstå, når det går galt med vores hjertes pumpefunktion. Hvad er det så for nogle mekanismer, der molekylært og cellulært går galt? Så det er altså en grundforskning, som har nogle store anvendelsesmæssige implikationer, både for patienternes behandling til daglig, og også for udvikling af ny medicin. Vores hjerte bliver jo aktiveret af et pacemaker-celler, der sidder i hjertet heroppe. Faktisk i forkammerne til hjertet, så er der en impuls, der fra dem løber ud over hjertet. Der er vist her med hvidt, hvordan man kan se de her ledningsbaner nærmest, som løber ud og aktiverer alle muskelceller, så hjertet tømmer sig sådan koncentrisk på en gang. Sådan er den normale hjerterytme styret. Hvis man får rytmeforstyrrelser, kan det for eksempel ske, at der står en impuls og kører rundt heroppe i forkammeren og kører rundt og kører rundt med meget høj hastighed, og så breder der sig impulser fra dem ud over hjertet. Og så får man altså de her forstyrrelser. Problemet er stort på den måde, at ca. 1% af den danske befolkning har bare én type hjerterytmeforstyrrelser, der hedder forkammerflimmer eller atrieflimmeren. Og det er de her, hvor impulserne står og kører rundt heroppe. Og det vokser med alderen, så hvis man bliver over 75 år, så er det 8%, der har det. Og hvis vi bliver ældre og ældre, er der flere og flere. Og det er klart, det er et voksende problem for os. Vores fordel ved at flytte, det er helt klart, at vi får bedre faciliteter for at lave specielt den molekylære og de cellulære studier og organstudierne. Så det bliver meget mere moderne, det bliver bedre teknologier, så jeg tror, chancen for forskningsmæssigt gennembrud stiger, fordi pludselig får vi mulighed for at gøre ting i meget større skala, end vi har gjort indtil nu. Både på grund af teknologier, der kommer udefra, og på grund af de ting, der kan sættes op der.